man se mig? Rolig, Kent. Man kan godt se. Så er vi tilbage, Kent, og vi skal til i gang med vores nye gearmaskine-projekt her. Ja, så blev det en gearmaskine. Heldigvis blev det en gearmaskine. Og det blev en ny gearmaskine. Jeg forventer, at du bruger hele det her projekt uden handsker på. Det kan der simpelthen ikke være. Nej, det er ikke det. Kent, hvad skal der ske i dag? Vi skal have nogle skilt der, så vi kan få gjort klar som maler. Vi har snakket lidt om, hvor meget vi lige skal gøre. Og jeg tror bare, vi får malet stil og bagslinger. Skal du male skjold også? Nej, vi maler ikke skjoldene. Nej. Vi sætter et andet skjoldsæt på i en anden farve, men vi er ikke lige helt enige om, hvad for en farve skjolden skal være. Så har vi snakket lidt om at få lavet et helt staferingssæt til maskinen, som det så forhåbentlig skal blive muligt at købe efterfølgende. Det bliver først i et af de næste afsnit. Det er jo en lille smule tidskrævende sådan noget, at skulle skille sådan en maskine ad. Så det vi gør, det er, at vi sætter et kamera op til at stå og filme ligesom hele processen. Og så kommer jeg forbi Kent en gang imellem lige hører, hvordan det går sådan noget med det andet kamera, så vi lige bliver fuldt lidt undervejs. Så, og så har vi en mekaniker, der godt kan lide at bruge nogle reservedele, så for at de kommer ind i huset, det går jeg lige ud og tager mig af, imens at Kent han går og hygger med sin nye gearmaskine. Så god arbejdsløs, Kent. Ses senere. Så når man skiller sådan en ad, så hvis man skal have den til at sidde sammen nogenlunde på samme måde igen, så er det selvfølgelig, hvis man ikke kan huske, hvordan tingene skal være, en god idé lige at lægge det på en måde, så man kan huske det, eller tage nogle billeder af det, som vi også sagde det første gang, vi lavede et projekt, ikke? Så man har en chance for at samle det rigtigt igen. Inden du går, nu kommer det selvfølgelig til at køre på de andre kameraer. Nu går der ikke ret lang tid, så vi pillet alle skjoldene af det. Vi skal have ledningsnet pillet af. Hvis I skal skifte et ledningsnet, så start i den ene ende med at pille af, og så sæt på samtidig, og så kører ledningsnettet op. Og sæt stripsen på de samme steder, som I piller dem af, hvis maskinen er helt ny, og det ikke er en jokmark, der har været i gang med at montere den. Hvis man gør det, det er ikke for sjov, ledningsnet kører den måde, det gør, ligesom vi nævnte i sidste projekt. Og især på sådan en sender her, der har de problemer med, at ledningerne simpelthen bliver trukket i stykker inde i kovret. Så det er vigtigt, at det sidder på samme måde, og der er sådan det samme spillerum i ledningerne, som de har for ny af. Ellers så går det til. Så vær opmærksom på det, hvis I selv skal skifte. Op, hvor det bare går at kende, hva'? Ja, men når man skiller ad, og det har vi også sagt mange gange før. Hvis man er lidt klog, for eksempel nu har vi skilt, nu er jeg ved at skille karburatoren ad, så har jeg pillet gasspjæl og alle de ting ud, pillet kabel af. Så sætter jeg gasspjæl, fjeder og låg og alle ting i igen. Og hvis jeg skal bruge karburatoren igen, så er det hele der. Så ligger det ikke ude i perlegruset og rodet rundt, så kan I ikke finde det alligevel. Så det er smart. Så skal vi have motoren ud. Ja. Lige vise folk, hvor langt du er nået her. Nej, det blev over en anden side. Nej, så er klumpen ude. Ja. Det blev ikke i dag, vi skiller den ad. Nej. Ikke i det afsnit her. Det bliver et andet afsnit. Og der kommer vi til at lave om fra 3 til 6 gear. Ja, der laver vi en om fra 3 til 6 gear, ja. Og så skal vi have en krummetap og noget i den også. Ja. Så er der ikke meget tilbage. Så er der ikke meget tilbage, nej. Det er der ikke. Sådan. Nu skal vi sådan set bare lige have gjort det sidste klar til maleren. Vi har besluttet, at vi skal have skåret nogle beslag og noget af, at vi ikke kommer til at bruge mere på det stille her. Nu skal vi have det malet, så er det med at få det skåret af, inden vi får det sendt afsted. Ja. Blandt andet så skal fodhvileren bagpå beslagene inde på stillet, og de skal væk. Og vi skal ikke have sidestøttefod på den, så den skal også bare skæres af. Beslag til dythåren og det der, det skal heller ikke være på længere. Jamen, er det så ikke bare vink og så vi kan også skrive vink på den rigtige måde her. Ja. Sådan. Ses. Lave.
hvad er forskellen egentlig på 2 og 4 takter? Jeg siger, det er simpelthen nemt det der. Altså 4 takter dem med 4 hjul, og 2 takter dem med 2 hjul. Nå ja, siger hun så. Det giver god mening, siger hun så. Altså, jeg blev nødt til lige at sige, at det ikke passer. Fordi det var synd, fordi hun troede på det med det samme.